Sofie Mohr Hansen. Så er det hele rigtigt. Det var anden præmie, og så kommer første præmie, som er en tur til Norge med Atlantic Airways. Og vinderen af første præmie, det er jo Bettina Laursen. Hey! Tak fordi I deltog, og det rigtige svar, det var altså hvilke to partier består den nordanske gruppe af? Det er Tjovalde og Inuit Ataqatigiit. Hvor mange øer er der i Færøerne? 18 øer. Og hvor mange dage om året regner det ikke på Færøerne? Det er 60-80 dage. Men der er nogle år, hvor det regner langt mere. Det må vi lige udskyde. Hvilke dyr lever ikke i Grønland? Det var selvfølgelig pingvinen. Og hvad er Færingernes motto? Det er uld af færøsk guld. Det er et gammelt motto. Det burde være ændret, men det er det ikke. Og hvornår fik Grønland selvstyre? Det var i juni 2009. Det var første præmie til Bettina. Tak for det.